Det der lille laboratorieforsøg vil jeg lige kort præsentere. Det handler om at iagttage de forskellige ting i glassene. Det der er vigtigt her, når man kommer i gang, det er at lægge mærke til, hvor ligger vandet, og hvor ligger heptanen, når man starter. De to ting kan ikke blandes, og det kan de ikke, fordi vand er polært, og alkaner som helhed er upolære. Så de vil ikke blande sig. Hvis vi nu lige kigger her, der står, at man skal beskrive, hvordan bromen og heptanen ligger sig. Så husk det. Hvorfor der er to faser? Hvad sker der så, når reagensglassene rystes? Sørg for at enten at tage billeder, eller lave skitser af de her reagensglas. Og så skal man bagefter forklare tingene ved hjælp af sin teori. Det rigtige opslag i Isis bog. Der står også, at I skal lave en reaktionsligning. Det skal man næsten altid i en kemirapport. Jeg viser lige, hvordan man laver en reaktionsligning i ChemSketch. Det kommer her. Start med at klikke på, skal lige have flyttet skærmen lidt. Sådan der. Ja. Start med at klikke her for at få en kæde. Vi vil lave en kæde på 7. Sådan. Så vil vi gerne lave en reaktions et plus. Og så vil vi over have fat i brom, som ligger her. Jeg klikker en gang, så kommer der hydrogenbromid. En gang til, så har jeg dibrom. Det var den, jeg gerne vil have. Klikker på reaktionspilen for at lave en pil, holder ned og trækker. Sådan. Læg mærke til, at det er ikke acceptabelt at skrive heptan med en C7H16 formel. Man skal skrive den som strukturformel. Og det skal man, fordi lige om lidt, når jeg laver produkter, så vil I se, at der kan være flere forskellige udgaver af produkter. Prøv lige at sætte en brom på. Jeg kan sætte den her, eller jeg kan sætte den der, jeg kan sætte den der. Jeg kan sætte den flere forskellige steder i kæden. For sjovs skyld vil jeg så sætte den her. Og hvad bliver der til overs? Jamen det er jo en substitution, så der bliver hydrogenbromid, og der skal lige lidt plus imellem. Og så har jeg lavet reaktionsligningen. Jeg kan også lige navngive, hvis jeg vil, heroppe af hente pilen, så jeg kan markere. Og jeg markerer her. Hvis jeg har fået tegnet heptan, så kan jeg også markere den her. Lige prøve, hvad får jeg lavet her. 2 brom heptan. Så lige kort, jeg har lavet en vejledning til jer her, som ligger i fronter. Hvordan er det, man skriver en kemirapport? Vigtigt at læse den igennem og se, hvad det er, der er vigtigt, når I skal til at skrive rapporten. Jeg lægger mærke til, at denne her omgang, der skal I aflevere en klade først, som I får kommentarer på. Og så bagefter, ugen efter, skal I så aflevere den endelige rapport. På den måde håber jeg, at I kan få hurtigt komme i gang med at lære, hvordan man får lavet en god rapport. Nok for nu. Nå ja, forresten, hvis man ikke vil bruge ChemSketch, kan man skrive i hånden. Det er det, jeg har forsøgt her. Læg mærke til igen. Jeg har startet på at skrive CH3, CH2 plus BR2 og en reaktionspil. Det bliver ikke så pænt, når jeg skriver med musen, men I kan sikkert gøre det pænere i hånden. God fornøjelse.